Jeg hedder Kim. Jeg har startet Orange Fitness i 2010 og drevet fitnesscenteret siden 1989. Jeg har taget alt det bedste fra alle de år med og puttet det ind i Orange Fitness-konceptet. Det betyder, at du får alt det bedste, lynhurtig, effektiv træning kun for kvinder på ingen tid. Orange Fitness cirkeltræning er det smarteste, fordi du kan træne hele kroppen igennem på 24 minutter. Jeg vil gerne fortælle lidt om cirkeltræningskonceptet, hvordan du gør det i praksis. Du har 8 stationer rundt i en rundkreds her, og du træner 50 sekunder på hvert sted. Der vil altid være et ur, som tæller ned fra 50 til 0 og fortæller dig, hvor lang tid du skal være, og giver et lydsignal, når du skifter fra en maskine til næste, og du går i urets retning. På hver maskine finder du en instruktion i, hvordan at du laver øvelserne, og vi kan også henvise til vores instruktør, som du finder på de tider, som er på vores hjemmeside og på indgangsdøren. Skulle du have mere tid, det er ikke noget du skal det her, så er der flere træningsmuligheder i Orange Fitness. Vi har cross-trainere, og vi har løbebånd, og vi har også kondicykler i den anden ende her. Alt det kan du lægge oveni, og vi har også gulvøvelser, og vi har gym balls,